Velkommen tilbage til episode 3. Jeg ved sgu ikke, hvad den her let's play skal hedde, men det er i hvert fald vores let's play sammen med Jonas og Sofus. Lige nu så tror jeg, Jamen, goddag. Sofus han er... Hvad fanden laver du? Tilbage. Hvad? Jeg er lige bag dig, men næsten. Okay, du fejler en creeper, kan jeg se. Nå, der. Han løber rundt. Jonas han arbejder nede ved sin lille pumpkin mark. Og jeg er på vej ud til at skaffe noget træ, så jeg kan lave nogle fakler. Jeg har faktisk ja, jeg har Creeper! 60 stykker. Nå, fuck det. Fuck. Sprang. Det var lige ude foran. Det var godt. Gerne have det her sidste stykke med. Please. Minecraft. Hvor fanden blev det af? Der. Hop 10. Jeg ved sgu ikke, om I kan se noget på optagelsen overhovedet. I burde godt at kunne. Nej, jo, der er sgu lys. sådan noget træ. Nu gør jeg lige rundt og lyser byen op. Nå, tak. Der er mere, hvis det skal være. Nej, jeg vil ikke bruge for så meget. Der er en creeper lige derude, Jonas. Kan du se den? Ja, Jeg hakker den. Der er skelet. Lige ude ved bagdøren. Så der er zombie, Der er et skelet og en creeper. Yderst Vi kan få en Hvad er det disk. for noget? Nej, det kan vi ikke. Kraftet fræk, det der. Nak. Jeg fik Teamwork, gutter. teamwork. Okay, hvad hedder det? Så hvad fuck er der sket her? Hvad er det for noget, mand? Hvad er det her? Vent, jeg har sgu da masser af iron. Vi skal have en ordentlig bro herover. Det skaffer jeg lige, eller laver jeg. Sådan der. Kongebro. Altså, jeg har... Der er zombie. Fuck. Jeg har 2 liv. Jeg skal lige have noget foder. Hvad laver du? I'm trying something. Ja, laver du vel. Bare ikke med jord. Jeg kan se. Har vi noget foder overhovedet? Vi har nogle kartofler. Godt. Så fortsætter jeg lige med at lyse op. Det skal helst være sådan, der ikke kommer nogen zombier ind. Jeg har fået lyd på min Minecraft igen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Har du græskar? Før vi begynder at optage, så havde jeg spillet noget Skywars, så havde jeg ikke lyd på. Det var sygt mærkeligt. Det virkede ikke, men det virker, når man skal til at optage. Det er jo pis godt. Og hold kæft, de der villagers, de larmer. Jeg har allerede en ting. Der er en Tror gate. det- Det der. Jeg er lidt blind. Sådan der. Jeg skal sgu lige have menu. Ej, hvor er det godt, Jonas. Hold da op. Nå, hvad skal vi have lavet? Skaffet materialer til muren, tror jeg. Skal vi så ikke bare alle sammen gå ud og hugge en masse træ? Jamen, jeg tænker, vi skal jo bruge en masse sten. Jeg tror, det er sten, vi skal bruge mest af. Jeg hugger træet, så kan I bare mine sten eller hvad? Okay, det er fint. Fordi jeg har masser af træ. Ja. Hvor mange stacks tror I? 4 stacks træ. Jamen, det kommer an på, om vi skal lave det om, eller om vi skal bruge det som logs. Kæft, det er godt, Jonas. Samarbejde. For satan. Jeg tror, vi rammer hinanden lidt. Jeg går ned ad miner. Jeg har masser af træ. Jeg har en stack of. Der ikke er lavet om, ne? Der er ikke lavet om. Okay, men jeg ved ikke, om vi skal bruge det som planks, eller som... Vi kommer alligevel til at bruge det på et eller andet tidspunkt. Ja.
Jeg laver mig lige nogle flere fakler, så jeg kan mine noget kobbel. Nej, nope, you are not doing that, Mig? my bro. Nej, den der skide zombie der, nu er lige ved gang med at dræbe en villager. Jeg tror snart, vi er ved at have sikret 10 styks villagers. Ja, det var godt nok. Hvad, I har ikke noget træ her i? Nej. Nej, jeg har masser. Jeg er i gang med at skaffe sten, men det går sgu lidt langsomt med en stenhakke. Jeg går på kojagt. Det er jo den. Altså, lokker du dem hen til os, eller nakker du dem? Jeg prøver at få dem hen. What the? Okay. Jeg tænker, jeg skal i gang med at Jeg lave kunne ikke ramme. græskartærte og Okay, kager. Nå ja. Det var Jeg noget, kan ikke du... ramme. Der er allerede køer der. Øj, nice. To, Vi skal ja. også... har vi carrots i byen egentlig? Ja, jeg har en masse. Nå, okay, så skal vi bare have en Ej, noget grisefarm. jord, fordi... Jord? Ja. Jeg har 27 stykker. Jeg tror, jeg lukker lidt Er det form, nok? faktisk. Ja, Hvor er du henne? nej, det er fint, jeg behøver ikke. Jeg graver bare. Drenge, gør klar til en lille indhegning. Nå ja, jeg skal nok lige lave en. Hvor kommer du fra? Hvilken side cirka? Jonas? Fra derude, hvor vi fandt heste. Jeg har 2 får og 2 køer med. Ja, jeg prøver lige at komme. Okay. Jeg kan sgu ikke lige se dig. Er du langt væk? Ja, lidt. Kan du se village? Nej. Okay, så venter jeg bare. Jeg laver lige en indhegning. Bare lige sådan en lille hul eller sådan noget. Men nej, det skal være professionelt. Okay. Gør den stor. Jeg har virkelig meget træ. Jeg tror, jeg har næsten 2 stacks. Okay, det er nice. Stacker 54. Det er nice. Sådan. Så er der sgu indhegning. Hvor lang tid er der gået? For fanden. Det ved jeg sgu ikke. Rigtig lang tid. Vi laver bare en lidt længere episode. Det må I skulle leve med. Og sådan er det. Ja. Kommer hjem, køer og får. Er du på vej? Eller hvad hedder det? Er du er tæt der på? næsten. Kan du se indhegningen? Hvor er den henne af? Okay, lige derovre. Jeg kommer bare hen til dig. Okay, jeg kan se det. Jeg kan se det. Ja, godt. Hold da kæft, det er sgu da en fin, god mine, den her. Vores? Ja. Ja, den er okay. Ja, den skal så bare lige ned til lag 12. Men, Det skal selvfølgelig bare en Og, masse kopper. Indhegningen er der. det er sgu egentlig lidt dumt, at... Nå, fuck det. Her. Skub dem ind. Det er lidt dumt, at vi ikke bare laver en laddermine. Altså med stiger hele vejen ned. Ja. Jeg kan ikke skubbe dem mere ind. Fordi så... Ja, de er klippet foran. Det gør den, så skubbe dem lige ind. Jeg har carpet. Nej, vent. Har du noget uld? Ja. Okay, Men drop. jeg kan lige... Jeg kan uld bare ind lave på- carpets, og så sætte dem på her i enden. Nej, du skal ikke bruge crafting table til at lave carpets. Det er lige meget. Okay. Og så læg dem på her. Hvad laver du? Sådan der. Jeg begynder på sådan en lille bådhavn ting. Både hav Lige og herude. hvorhen. Nå der. Ja, det er Eller fint. sådan en. Hvad hedder det? Har du lagt de 3 i kisten, Sus?
Nej. Okay, hvis du gør det, så kan jeg lige prøve at lave sådan en indhegning-agtig af muren, eller omkreds ting. Bare drop det til mig. Tak, Og mere. må jeg få. Ellers skal du bruge det. Okay, jeg tror bare slet ikke, det er nok. Skal jeg selv have noget fedt? Altså, drenge, er I med på, at vi lægger træ i bunden? Eller hvad? Af hvad? Muren. Altså, Ja, jeg ja. tænker på, hvordan, altså... Altså, I bunden er der træ, der ikke er lavet om, og så noget sten oven på det. Og så træ i toppen eller et eller andet. Okay. Så det ved jeg ikke. Hvad vil du så have det? Jonas? Mhm. Jeg har fanget en chicken heroppe, men jeg ved ikke. Skal vi have dem ned i samme der er farm? masser af ting. Der er masser af ting. Nej, jeg synes, vi skal lave et hønsehus. Nej, god idé. Ja, der er 2 chickens her i hvert fald. Burde du ikke snart stoppe det? Jo, vi laver bare en lidt længere episode. Altså, jeg stopper lige om lidt alligevel. Nej, for fanden, gå nu derned. Men vi bygger hønsehuset her omkring. Ja, det er jo. Og jeg er lige Hej, nå. 2. Bare lige 2 sekunder. Når jeg lige har fået den her kylling ned, så slutter jeg. Nå, okay. Jeg skal bare med. 3, 2, 1. Klæsk. Så har vi 3 kyllinger hernede. Jeg vil sige tak, fordi I så med, hvis I så med. Hvis der er noget, der kan forbedre os, eller noget, I gerne vil have, vi skal bygge, så skriv det ind i kommentaren. Ja, der røg sgu også en gris ned. Ja. Kan I så vel, gutter? Har I plantet? Ja, på Har vi plantet hvad? sukkerkansen. Nå, nej, de er i kisten. Nå, vi ses. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Og de var i kisten.